Kunne du tænke dig at eje en Trendnik hoodie eller t-shirt? Så har du muligheden nu. Du kan købe den lige nu i linket i beskrivelsesboksen. Eller hop ind på merchcity.com. Hej alle sammen, velkommen til min kanal. Mit navn er Emmy, men her på YouTube går jeg under navnet Trendnik. Og i dag der bliver det en helt anden video, end hvad vi plejer at lave. Fordi det bliver en form for en vlog. En flytte-vlog. Og det er simpelthen fordi, jeg regner med, at jeg skal flytte snart, forhåbentlig til oktober. Jeg ved godt, der er lidt tid til, men sådan er det altid, når man lige skal flytte. Men fordi at det her det bliver en flyttevlog, så bliver jeg nødt til at bruge mit vlogkamera. Hvilket er ældre end mit kamera, jeg bruger til webcam. Så derfor så bliver kvaliteten en lille smule anderledes. Fordi vi kommer til at gå fra det her til det her. Fordi det her kamera, det kan jeg ligesom tage med mig rundt. Og det er sådan, at lige nu der bruger jeg min mikrofon, jeg bruger, når jeg laver videoer. Men det kan jeg jo sådan set ikke rigtigt, når jeg tager ud og vlogger, når jeg skal handle ind og sådan lidt forskellige ting. Nu siger jeg handle ind, som om det er til aftensmad, men jeg tænker sådan noget som IKEA og sådan lidt. Det tænker jeg, at det kunne være lidt spændende at have med på. Men imens jeg bare lige sidder herhjemme, så tænker jeg, at jeg rykker tilbage til mit normale kamera, som er mit webcam. Så sidder vi her igen, og grunden til, at vi gør det, det er fordi, at i går var det den 12. august. Som I nok kan regne ud, så er det lidt tid siden, jeg startede på at optage den her video, til at I faktisk kommer til at se den. Men i går, der var det seneste svardato for, om man vil have den her studiebolig, som jeg har kigget på. Og den vil jeg vildt gerne have. Den er lille, men sådan er det med studieboliger. Den ligger et rigtig godt sted. Jeg synes egentlig, den var virkelig fed, så jeg håber virkelig, at jeg får den. Men jeg kan ikke vente, fordi at vi skulle svare i går, og jeg har ikke fået noget svar fra dem endnu, men der plejer også at gå op til 10 dage. Men jeg tænkte, at jeg lige vil gå ind på boligsidens hjemmeside og ligesom se, om der ikke står et eller andet. Så jeg er inde på hjemmesiden nu, og grunden til, at jeg ikke viser den til jer derude, det er fordi, at hvis jeg nu får den her bolig, så kan I se hele min adresse. Og det er jeg sådan set ikke rigtig interesseret i. Og der står her, at jeg var nummer 8 i køen. Men der står, at 0 med højere ventelisteplacering end dig har svaret ja. Det vil sige, at nummer 7 har ikke svaret ja, nummer 1 har ikke svaret ja, nummer 5. Altså alle dem, der er under 8, alle dem, der er før mig i køen, jeg har så ikke sagt ja. Og så kan jeg se, at der hvor at jeg har svaret ja, der står der nu ny lejer. Så jeg har ikke hørt noget andet end det, der står lige her, men det virker virkelig som om, at jeg har fået den. Der står også et sted på deres hjemmeside, at hvis man får en bolig, så ændrer de fra, at man er en aktiv søger, til at nu man er en passiv søger. Og det tænker jeg, det skal jeg lige ind og kigge på. Okay venner, så herinde står der opskrivning til ungdomsbolig, og der har de faktisk ændret min status til passiv boligsøgende. Oh my god, jeg håber virkelig ikke, at der er gået et eller andet galt. Jeg håber virkelig, det betyder, at jeg har fået den her bolig, jeg har kigget på. Spoiler, hvis I ser den her video, så har jeg selvfølgelig fået den. Okay venner, jeg sidder lige nu ude af min bil på vej til at skulle køre i skole, men jeg har lige fået en mail fra boligselskabet om, at jeg skal underskrive, fordi jeg har fået boligen. Yay! Jeg vil også gerne lige undskylde for lyden i det her klip. Jeg har købt sådan en lille fancy mikrofon, som jeg kan sætte på tøjet. Men nu skal jeg lige prøve at se en gang. Jeg har jo den her helt almindelige fancy 10'er her. Og de har jo det her lidt sjove stik. Og den mikrofon, jeg har købt, de har det helt klassiske stik. Nu skal jeg lige prøve at se, om jeg kan finde det. De har det her helt klassiske stik, som sjovt nok ikke kan komme her ned i. Så jeg har købt et nyt stik af de her, der hører til her. Så jeg kan sætte den her i. Fordi at jeg kan ikke finde den, der hørte med telefonen. Så forhåbentlig så bliver lyden bedre i de næste par klip. Okay venner, det er et par dage siden, jeg fik at vide, at jeg får den bolig, jeg virkelig gerne vil have. Så det er jeg mega glad for. Og siden da, der har jeg simpelthen kigget rigtig, rigtig meget på boligting. Det gør jeg altid sådan lidt, men når jeg ligesom ved, hvor jeg kan flytte hen, så giver det bare sådan en, yes, nu har jeg en rigtig idé om, hvad flytter jeg ind i, så hvordan kan jeg indrette? Og derfor så skal vi i resten af videoen kigge på mine ønskelister, som jeg har fundet på blandt andet IKEA og Jysk og sådan lidt forskellige steder. Men det er jo egentlig sådan, at jeg har boet her før, og så flyttede jeg ud, og så flyttede jeg igen, og så flyttede jeg tilbage, og nu flytter jeg simpelthen en gang til. Jeg ved godt, jeg flytter helt vildt meget åbenbart. Men det vil sige, at jeg har så faktisk lavet en flyttevlog fra det her værelse før. Og jeg tænker, at vi lige ser et lille hurtigt klip af, hvordan det gik dengang. Det var tilbage i 2017, så her der kommer der lige et lille klip. Hej alle sammen og velkommen til i dag. Der er det simpelthen første dag i min flyttevlog. Så er vi taget i Silvan, og der er ikke et øje. Lamel her. Er det dem, vi så? Så skal det bare være de helt store, dem der, ikke? Vi skal lige være sikre på, at det er sådan noget.
endnu en update. Som I så har jeg fået samlet mit sofabord. Okay venner, så den første side vi skal kigge på, det er IKEA. Og der er så ikke noget af den her video, der er blevet sponsoreret eller noget som helst. Det er simpelthen ting, jeg bare har kigget på og tænkt, det der kunne måske godt være. Og hvis jeg ender med at købe det, så ender jeg med at købe det for mine egne penge. Så der er ikke noget af det, der er sponsoreret eller noget som helst. Men vi starter med IKEA. Og der har jeg en masse lister her, som jeg har delt op i opbevaring, soveværelse, badeværelse osv. Men fordi der er en etværelses, så køkkenet den kommer til at være i entréen, spisestue, soveværelse, stue, opbevaringsrum, kontor, alt sådan noget. Det bliver et rum. Det bliver sådan lidt... Men det hele det bliver samlet et rum på nær køkkenet, der er ude i entréen, og så selvfølgelig et badeværelse for sig. Så jeg tænker, vi starter simpelthen bare med opbevaring. Og jeg har lidt sådan en idé om, at jeg gerne vil have nogle reoler, som sådan ligesom på en måde deler rummet op, som om, at jeg så kan have et soveværelse og så en stue sammen med et kontor og whatever. Så der har jeg kigget på de her reoler, der er her, og så med dem her i, hvor jeg så vil putte alt mit tøj i, for jeg tror, der kan være ret meget af dem her. Det er sådan min tanke, og så selvfølgelig noget nips og pynt på dem her. Dem her tænker jeg egentlig ikke, jeg skal have. Det er egentlig bare sådan nogle har jeg i forvejen, og hvis jeg på et eller andet tidspunkt skal have flere, så er det godt at have gemt, hvad er det egentlig præcis, at jeg har brugt før. Og så er der det her skoskab, jeg har kigget på, som jeg håber, der er plads til i entréen, fordi entréen, den er, så vidt jeg husker, da jeg var ude at se den, den er ikke særlig stor, og så ja, er køkkenet på den ene side, så jeg håber, der er plads til den her på den anden side, så jeg ligesom også har et sted at stille mine sko, for ellers så ender de nok med at komme i sådan en kasse et eller andet sted, hvis der er nok hylder. Men det er så alt det, der er inde i opbevaring. Hvis vi rykker videre ind til soveværelset, så har jeg fundet sådan nogle, jeg ved ikke, beslag til at hænge gardiner op, og det er faktisk ikke til vinduerne. Det er til bag ved reolerne, der kunne jeg godt tænke mig at hænge nogle gardiner op, som er gennemsigtige, sådan så det lukker mere af, men det lukker ikke lys inde, eller hvordan man skal forklare det. Og der har jeg fundet to gardiner her. Jeg ved ikke, hvilken nogen jeg bedst kan lide. De er begge to relativt billige, så jeg tænker, det er sådan en, dem gemmer jeg navnene på, og så ser jeg dem på et eller andet tidspunkt, når jeg faktisk skal til IKEA. Så har jeg gemt to topmadrasser. Jeg har lige nu en topmadras. Jeg har fået en madras og en topmadras af Beduna. Men hvis nu det skulle ske, at jeg får lyst til at opgradere min topmadras, så har jeg gemt to her, som jeg synes er sådan relativt gode til prisen. Nu har jeg ikke prøvet dem, men bare lige sådan, fordi topmadrasser kan være virkelig, virkelig dyre. Så der har jeg lige gemt de her to. Og så et nyt sengestel med sengeskuffer, fordi når man bor i et meget lille sted, så er det vigtigt, at man har møbler, der dur til flere ting. Så f.eks. min opbevarings, hvad kalder man det, kommode, det bliver både en væg, og i stedet for bare, det kun er en væg, så er det altså også opbevaring. Så ligesom her, i stedet for det kun er en seng, så er det altså også til opbevaring. Og der tænker jeg, at jeg vil have sådan noget som dynebetræk, måske håndklæder, jeg ved jo ikke, hvor meget plads der er i, men håndklæder, dynebetræk, lagen, alt sådan noget, tænker jeg, det kan komme ned i den. Og så har jeg fundet nogle sengebord, eller et sengebord, som jeg synes ser ret sødt ud. Igen, jeg skal lige se det, men umiddelbart tænker jeg, at det er ret fint. Og så har jeg fundet den her sengelomme, som jeg synes virker ret smart, fordi så kan man sådan putte den på siden af sengen, og så kan man putte sin fjernbetjening i. Den var god lige at gemme, og til 29 kroner, så tænker jeg, at jeg køber den, og hvis ikke det er noget, så har jeg ikke spildt alverden på det. Så er vi nået til badeværelset, og de to første ting her skal vi altså lige ignorere. Det var til, hvis jeg skulle købe et hus og ikke leje et studiebolig. Fordi at man renoverer ikke rigtig ting, når man bor til leje. Men så har jeg fundet noget opbevaringshalløj. Sådan en med åbne hylder, sådan en med hjul på, hvor jeg igen tænker måske håndklæder sådan lidt. Vi har et nede på det badeværelse i det hus, jeg bor i nu. Den er ret smart, men så tænker jeg måske sådan håndklæder og lidt forskelligt i den. Så har jeg et skab her, som er lukket, som man måske kunne have to. Jeg kan ikke huske, hvor stort badeværelset er, men jeg husker det som relativt stort. Så jeg tænker, jeg gerne vil have meget opbevaring derude. Og så har jeg fundet sådan nogle kasser med låg. Egentlig bare til at stille på den her, så man kan putte vatpinden og sådan lidt forskellige ting derinde. Jeg synes, den var ret sød. Så igen, jeg har ikke set den i virkeligheden. Jeg har kun set den online, så jeg skal lige se det, inden jeg beslutter mig for overhovedet at købe noget, og selvfølgelig skal jeg jo først se lejligheden. Ved spisestue, der har jeg fundet de her to borde. Jeg tror ikke, jeg får plads til den her, men jeg har gemt den alligevel. Og så er der sådan en, der er sådan et... ja, den er egentlig oppe af væggen, og så kan du klappe den sammen, og så fylder den ikke noget som helst. Fordi hvis det bare er mig, så behøver jeg jo ikke et spisebord, men så hvis jeg får gæster, kan jeg lige klappe den op. Og der har jeg faktisk også kigget på en anden en fra Jysk, som jeg vist også har gemt et link til. Og så har vi ting til køkkenet. Der er ikke noget sådan vildt her. Der er en stang med nogle kroge til. Og noget, man kan hænge op på krogen, sådan som man kan hænge
spatler og skier og sådan noget op. Og så er der sådan nogle hyldeindsatser, som gør, hvis nu du har en høj hylde, men dine kopper for eksempel ikke kan stables, jamen så kan du sætte sådan en hylde ind ovenover første lag kopper, og så kan du putte mere ovenpå. Jeg synes egentlig bare, at det var en god måde at få mere plads, hvis nu jeg har et højt skab. Nu har jeg ikke lige kigget særlig meget skabene. Det kan også være, at der er hylder inde i skabene. Alt det finder jeg selvfølgelig ud af, og det er også derfor, at jeg selvfølgelig ikke køber det endnu. Og det sidste, jeg har fra IKEA, som jeg har gemt, det er nips og pynt. Det er en masse falske planter, fordi jeg kan ikke finde ud af at holde planter. Jeg har sådan en her i forvejen, den står om bagved på et eller andet sted. Så nogle urtepotteskjuler, som jeg egentlig umiddelbart tænker kommer til at passe ret godt sammen med det andet heroppe. Så er vi færdige med IKEA, og derved rykker vi videre til Jysk, hvor jeg også har en lille, hvad kan man sige, ønskeliste, gemme sted til ting, jeg har fundet. Og her der kan man altså ikke dele det op i soveværelse og køkken og sådan noget. Inde på IKEA, der kan man selv navngive sine lister. Her der har man bare én liste. Og det er ikke, fordi det er vildt spændende ting, der er henne. Der er noget rystekugle, fordi jeg synes, de ser søde ud. Nogle planter og så en glasvase. Jeg så faktisk den her glasvase, og så synes jeg, det så sødt ud. Og så gemte jeg den her, fordi det ligner ligesom den ren ting, der er i. Så jeg tænkte, det her kunne man måske sætte et sted. Det ville se ret sødt ud. Så har vi nogle dørmotter, hvor jeg tænker sådan en som den her udenfor, og sådan en som den her indenfor. Nogle kedelige rengøringsskure, svampe og karklude. Fnugruller, fordi min kat fælder helt vildt, og jeg har fnug-kattehår overalt på mit tøj. Nogle fejebakker i lidt forskellige størrelser. Jeg tænker kun, at jeg skal have en af dem, men jeg tror egentlig først, jeg gemte den her, og så jeg bagefter den her, så tænkte jeg, det var smart. Så skal jeg ikke bukke mig så meget ned. Og så igen et foldebord, som jeg også snakkede lidt om inde på IKEA's hjemmeside. Så har jeg fundet en taburet, jeg synes ser ret fin ud. Og ellers så bare en klapstol, fordi taburetten skal egentlig bruges til det samme som klapstolen, så jeg sparer en del penge ved at vælge klapstolen. Men alt afhængig af, hvordan det ser ud, så kan det godt være, at jeg vælger en taburet i stedet. Bare hvis den nu kan stå henne i et hjørne et eller andet sted og se fin ud, frem for at den her så skal ud og hente den ud i skuret hver gang, fordi den er ikke pæn, så jeg gider ikke have den stående. Og så en svævehylde. Jeg har sådan en i forvejen. Jeg er mega glad for den. Jeg har bare gemt den herinde, fordi den er ret billig. Og igen, opbevaring. Det var simpelthen det fra Jysk, og nu skal vi videre ind til Bauhaus. Der har jeg fundet to ting, jeg umiddelbart tænker, jeg gerne vil have. Og den første, det er sådan noget, der hedder et tandgrus. Altså et grus til tandbørste og tandpasta og whatever. Og jeg synes egentlig, den var rigtig fin, så jeg tænker sådan en som den, kunne jeg egentlig godt tænke mig. Og så jeg den her sæbedispenser, hvor jeg tænker, den kunne jeg måske godt tænke mig to af. Frem for man har sin grimme shampooflaske og balsam stående fremme, så kunne man hælde det over i den, og så er den på væggen derude. Jeg tænker bare, det kunne være ret fint. Så det har jeg lidt i tankerne, at det vil jeg måske gøre. Inden på det, der hedder My Home Møbler, hvor jeg engang købte min gamle sofa, som jeg ikke har mere. Men der har jeg simpelthen fundet den her kontorstol, som jeg synes er mega fin. Jeg er sådan lidt træt af min gamerstol. Den fylder ret meget. Og så synes jeg ikke, den er særlig fin. Man sidder mega godt i den, men jeg synes ikke, den er særlig fin. Så jeg kunne godt tænke mig at opgradere til en rigtig kontorstol frem for en gamerstol. Og der har jeg fundet den her, som jeg synes er mega flot. Så den tænker jeg helt sikkert, at jeg skal have på et tidspunkt. Og det sidste, jeg kiggede på, det er et nyt skrivebord. Fordi det, jeg har nu, det er ret vakkelvogn. Og hvis jeg gør sådan her, så ryster mit kamera helt vildt, fordi mit bord kan bare ikke holde på noget som helst. Og så har jeg fundet det her bord, som jeg synes er mega fint. Og fordi jeg startede i skole, så tænkte jeg, at så kunne jeg have alle mine skoleting herinde, så de ligesom var nemmere at tage fat i, når jeg skulle lave skoleopgaver. Jeg tænkte bare, det var lige mig, og jeg synes, det er ret fint. Men det er altså alt det, jeg har kigget på indtil videre. Jeg vil i fremtiden lave nogle vlogs, hvor vi går ud og køber det, hvor vi indretter. Jeg tænker, det bliver mega hyggeligt. Hvis I kunne tænke jer at se flere af de her flyttevlogs, så giv lige videoen et like. Skriv en kommentar, fordi så ved jeg, at det er noget, jeg har lyst til at se. Det er som sagt ikke noget, jeg plejer at lave her på kanalen. Så om I vil se det eller ej, det er jo sådan lidt, vil man det? Jeg ved, at jeg lagde en video op, som igen er noget, jeg ikke plejer at lave, hvor jeg viser alt, hvad der er i min skoletaske. Men der var der rigtig mange, der faktisk synes, det var mega fedt. Der var nogen, der sagde, at jeg virkede mere menneskelig, fordi at jeg ligesom lavede nogle lidt hverdagsting frem for kun gaming. Så det kan være, der kommer en lille smule mere af det. Men hvis I godt kunne tænke jer at se mig lidt mere menneskelig, hvor jeg ikke kun laver gaming, så kan jeg da lige slå et slag for, at I skal gå ind og følge min Instagram-profil. Det er nok det mest private, man kan følge mig i. Så hop ind og gør den. Der er et link lige nede i beskrivelsesboksen. Men ellers så bliver det altså bare det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne, så husk mig gerne at smide videoen et kæmpe like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også mærke at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det, og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Det er der også et link til nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg, at vi ses i min næste episode. Er det rigtig godt indtil da? Hej hej!